Så mine 300.000 kroner i waiter, de gik til taxaregning 2 måneder senere. Så sådan kan en iværksætterrejse også starte. Så det der skete, det var, at vi var så nødt til at gå ud og bede vores investorer om at rejse nogle flere penge, for at vi kunne sikre, at vi kunne nå at få rettet op på, at de her kære taxapenge, de rent faktisk gav mening, og vi ikke bare smed penge ud af vinduet. Det der så sker næst i rejsen, det er, at efter vi har indtaget Aarhus og Aalborg, så siger jeg, det er min første beslutning som administrerende direktør, det er, nu tager vi til Randers. Det er en god by, den er ikke så langt herfra, og den kan vi godt indtage relativt nemt, tænkte jeg. Det går også relativt nemt. Efter 1,5 måned, så har vi signet 20 restauranter, de er alle sammen klar på konceptet. Alt er egentlig godt, indtil jeg så ringer til vores samarbejdspartner.